Lars YouTube. Velkommen til med video. Det er mig, Jockey Guy, og lad os komme i gang. Vi har skrevet spørgsmål ned på en blog. Fordi at jeg har besluttet mig for at lave orden i min kanal. Det vil jumpsuit. Den er mega luksus. Og det er sjovt, når man kan gøre sådan noget. Og så er jeg tilbage. Den fik jeg i går. Ja. Og hvis jeg lyser eller hoster under optagelsen, så må jeg undskylde i dag, fordi jeg synes, jeg skal have lavet orden på min kanal, så det vil jeg gøre. Ja. Jeg har samlet alle ASCII-videoerne til den her video, fordi derfor laver jeg orden i min kanal, så jeg sletter alle de andre videoer. Okay, vi er klar. Har du en guitar? Ja, det har jeg. Teknisk set har jeg ikke en, men min storebror har en akustisk guitar, der er på loftet. Videre. Hvor har du den hat fra? Ja, den hat, det må nok være min kasket. Og den har jeg fra Quint for 200 kroner i Quint. Ja. Hvad for noget musik hører du? Scream and Shout. Alt det nye. Jeg gider ikke høre det gamle. Hvad for noget energidrik drikker du? Monster, Red Bull, Burn, Rockstar, Hustler, ikke Hustler. Finder jeg mere. Burn, Red Bull, Monster. Ja, jeg må også undskylde, jeg gør sådan her. Men det er fordi jeg har tørre lever. Monster, Red Bull, Burn, Rockstar. Den er der egentlig mere. Cool. Det var det. Videre. Og så har jeg synes selv, du er fra 1 til 10. 8. Okay. 6. Er du grim? Ja, meget. Jeg er grim. Ja. Du kan nok prøve at kigge. Så finder du nok selv ud af det, din kraft. Nej, det var ikke lige meget. Hvordan er det at være den mindste i et forhold? Det har jeg jo prøvet et par gange, men det er også 2 gange, så har jeg også været den største. Ja, videre. Hvor gammel er du? Jeg er 12. Det blev jeg i december, den 2. december, og nu er vi ved den 27. januar. Så ja. Hvorfor hedder du Jockey Guy? Og det gør jeg simpelthen, fordi at jeg synes, det er et fedt navn. Hvad for en PC har du? Jeg har en Acer Predator i7 processor. Intel Core 6, nej, jeg kan ikke huske det. Med Intel Core og 1000 GB harddisk. Kostede 8.000 penge. Nej, hvor mange penge vil du give for 1000 subs? 0. Men det var det. Fuck. Der var glas. Men det var det. Vi ses i YouTube. Hej hej.